det er klart, at vi skal tjene penge. CSR handler blandt andet om at være samfundsansvarlig, samtidig med, at du forbedrer din virksomheds bundlinje. For nogen lyder det som en modsætning, men ikke hos Maersk Line, der har arbejdet med CSR i flere år. Blandt andet her i Hongkong, hvor Maersks hovedkontor for Sydasien ligger. It's good for the environment and it's good for business as well. CSR gør jo mange ting, vil jeg sige. Jeg vil nok sige, at de to vigtigste dimensioner for mig er vores kundeside. Det er klart, at vi er en virksomhed med ansvar for vores medarbejdere og vores ejere, at vi skal tjene penge. Vi har selvfølgelig kigget på, at vi tror på, at det her bliver vigtigt for vores kunder. Hvis ikke nu, så især det hele tid på længere sigt. Og jeg mener så også i forhold til vores medarbejdere, er det utrolig vigtigt, at vi kan se os selv i spejlet. Og vi ved, at det er noget, der bliver vigtigere, når folk tager de her beslutninger nu om stunder, at man også ser på virksomhedens sociale profil. En af de store udfordringer hos Maersk er forbruget af brændstof, når de store skibe skal krydse verdenshavene. Tidligere sejlede man for fuld kraft for hurtigst muligt at nå fra havn til havn. Og det var kendt i shippingverdenen, at hos Maersk fik man den absolut hurtigste transport fra A til B. Vi har nogle core values, som vi kalder dem, der jo stammer helt tilbage fra vores oprindelige, altså Herr Møller-familien. Og de leder os meget i det, vi gør. Men det er klart, at når man så tager de individuelle beslutninger, så bliver man også nødt til at kigge på de forretningsmæssige realiteter og sige, jamen, er det her noget, vi kan gøre uden at miste vores konkurrencemæssige evne? Jeg tror ikke, at CSR i sig selv giver mere eller mindre konkurrencedygtighed, men det betyder, at du lettere kan stille krav til andre, hvis du stiller krav til dig selv også. I dag har Maersk indført slow steaming. Slow steaming vil sige, at containerskibene tager toppen af farten for derved at spare mange gange på olien. 10% langsommere fart giver en brændstofbesparelse på helt op til 50%, hvilket groft sagt betyder, at Maersk kan bryste sig af en halvt så stor udledning af sulfitter og CO2. Men Maersk slowsteamer ikke kun for Kinas blå himmels skyld. Brændstof er den alt overvejende udgift til de store skibe, så CSR-tiltaget kan betale sig moralsk og markedsføringsmæssigt, men så sandelig også økonomisk. It's one of those things that possibly is a little bit in the sweet spot, in the sense that it's good for the environment and it's good for business as well. So I think it makes an awful lot of strategic sense. We are seeking to be one of the leaders in the environmental aspect of our business, and we also think that if we do this well, this can be a good differentiator for us compared with some of our competition. When we look at our customer base, it seems that slowly but surely they're starting to develop sustainability agendas of their own. So if we can find ways of demonstrating that we're amongst the leaders on environmental issues, then we're hopeful that they'll be willing to partner with us more, and we can actually sort of get more business with them in the longer term. CSR påvirker således virksomhedens bundlinje, både på den korte og den lange bane. Maersk får nogle solide besparelser på brændstoffet og nedbringer deres miljøskadelige udledning. Og på den lange bane handler det om et samfundsansvar, der skal være til stede i enhver sund virksomhed. Der er stadigvæk mange muligheder, som faktisk kan gøres samtidig med, at man kan sådan set forbedre sin konkurrencemæssighed. Altså win-win situationer simpelthen. Så er der selvfølgelig andre, hvor man måske må lytte lidt til sin mavefornemmelse og tage nogle beslutninger, som man bare ved føles rigtigt, men hvor man måske må erkende, at tilbagebetaling er måske en længere horisont, men som vi synes er vigtigt som virksomhed, og det har ligesom drevet os i 100 år nu, og vi tror på, at det er rigtigt at tage de beslutninger, så vi er her om 100 år som en sund virksomhed.